Her vil jeg vise, hvordan man samler masker op til en halskant. Og det kan man jo godt gøre på mange måder. Jeg vil vise, hvordan jeg har valgt at gøre, så man måske netop kan undgå at have nogle huller foran i halskanten. Jeg har lavet min lille prøve her, hvor jeg egentlig har lukket af. Først med mange masker, så lidt færre, og så strikket et stykke lige op, og så har jeg så ryggen herover ligesom en halv halsudskæring. Og nu vil jeg vise, hvordan jeg samler masker op i den. Jeg har først min pind, og så har jeg noget garn. Jeg gør altid det, når jeg vil samle op til halskant, at jeg har lukket masker af. Jeg lader ikke masker sidde, så jeg strikker videre med dem, der sidder på en hjælpepind. Jeg lukker dem af, for jeg synes, jeg får den pæneste ved at samle alle masker op. Det jeg så sørger for at gøre her, det er i starten, så tager jeg først en maske helt ude i min kantmaske. Nu har jeg samlet en maske op ude i min kantmaske her. Og det jeg så gør, det er, at jeg kigger på hver og en maske hele vejen henad, og så går jeg simpelthen ned i selve masken og samler en ny maske op. Det vil sige, her kan jeg se, at min første strikkede maske er. Jeg går ned i midten af den og samler en ny maske op. Jeg går til den næste maske og samler en ny op. Det man skal være bevidst om, det er altså, at man går ned lige i masken og ikke i mellemrummene, hvis jeg skal vise det her. Det her er jo den mellemrum imellem masken, der skal jeg ikke ned. Jeg skal kun ned midt i masken. Og så skal jeg kun samle de masker op, som jeg har haft lukket af. Så her bliver jeg ved hen til den sidste maske i den her aflukning. Og der er den sidste maske her. Og der vil I allerede kunne se, hvor flot det egentlig ser ud, at de ligger lige oven i de masker, som er blevet strikket. Når jeg skal så finde næste maske, så går jeg ikke ned i det hul, som ligger imellem, for der hører egentlig ikke en maske til. Men jeg går helt derover og finder den næste maske. Jeg går heller ikke ind i knuden, for det vil også danne et hul. Så jeg går helt herover til den næste aflukkede maske. Og her har jeg så lukket 4 masker af. Dem samler jeg så op på samme måde. Så kan man måske godt sige, at der er et mellemrum her. Men det spiller ingen rolle, når man først begynder at strikke det, så kommer det ikke til at blive set. Men det man kan se, det er, at jeg har en maske for hver af de strikkede masker. Jeg fortsætter herhen, går ikke derned eller op i knuden, men går helt hen til masken. Og her har jeg så 3 masker, jeg har lukket af. Går videre, går ikke ind i de 2 huller, men går op i de 2 masker, der er lukket af her. Går videre, og her er bare en enkelt maske lukket af. Og går videre, og her også kun en enkelt maske. Nu er jeg kommet over de masker, jeg har lukket af, sådan på skift på hver anden pind til halsen. Og nu er jeg kommet op til et stykke, hvor jeg har strikket lige. Det vil sige, at jeg har en række kantmasker. Og så samler jeg som udgangspunkt en maske op i hver kantmaske. Hvis det er meget tyndt, kan det godt ske, at man skal også tage en i mellemrummene. Men ellers som udgangspunkt en i hver. Ellers skal man sige, holde sig til det maskeantal, der står i ens opskrift med, hvor mange masker man skal samle op i alt. Og nu kan man sige, nu er jeg op der, hvor min skuldersøm var. I kan også se, hvor fint de ligger inden for den sidste strikkede maske. Så kommer jeg over på den anden side til ryggen. Og så igen kan jeg se her, der har jeg en aflukket maske og går ned i den. Og her går ned i den næste. Her har jeg 2 lukket af. Og så til sidst så går jeg helt herned, hvor den sidste ligger, og så samler jeg alle dem her op. Det vil selvfølgelig give en kant på den anden side, som godt kan virke lidt tyk. Men når man først får strikket sin kant, halskant, så fylder den jo i hvert fald, så den går op over de her opsamlede masker, man har. Så på den måde spiller det ikke nogen rolle. Især ikke, når
ens resultat bliver flot. Og det er det, vi ligesom går ud fra, det skal være. Nu er jeg ved at komme hen til kanten. Og samle den sidste maske op. Her har jeg så samlet masker op til det, der svarer til en halv halskant. Og så strikker jeg ellers det, jeg skal, om det er ret eller vrang, eller hvad det er, jeg strikker. Og så får man altså en pæn, jævn halskant uden nogen huller.